Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg fortælle lidt om den klub, jeg ejer. Ja, og hvis du faktisk gerne ønsker at være med i den, så skriv ned i kommentaren. For ja, jeg spiller på lakridshimlen, Licorice Heaven, eller hvad man siger det. Så ja. Okay, vi går her. Kom herind. Vi har 5 søde medlemmer, og Tilly er også med. Hun er leder i klubben. Jeg kan bare ikke lige med. Men ja, så vil jeg lige læse op. Om mandagen har man fri. Om tirsdagen der er event kl. 14 til du kan mere. Vi mødes ved klubhuset. Onsdag fri. Torsdag fri. Fredag 14:30 til man ikke kan mere. Vi mødes ved klubhuset. Lørdag fri. Søndag 15:30 til man ikke skal altså stå kan mere. Vi mødes ved klubhuset. Ja, det er kalender. Så information om klubben. Og I kan se her. Klubben den hedder Red Fox Team. Og så står der: velkommen til RFT, som klubben kaldes. Denne klub er uden du ved hvad, altså Discord. Her er plads til alle, både piger og drenge, eller andre køn. Og folk, der er meget aktive, og som ikke er så meget aktive. Det er slet ikke et krav at have klubhesten eller komme til event. Klubhest en Abelosa. Det kan vi se her. Og vi bestemmer selv farven. Jeg bruger den her. Så ja. Klubsæt. Der står alt det her, og så står hvad farve det er. Parentes. Sæt til person. Der står også det, og hvad farve i parentes. Hvis du har brug for hjælp til sæt eller andet, så bare skriv i klubben. Så er jeg sikker på, at der er nogen, der vil hjælpe. Så ja, det synes jeg er meget godt. Så er der regler. Regler for RFT. 1. Tal pænt. 2. Ikke drama med andre klubber. 3. Hvis du har haft en dårlig dag, så sig det meget gerne, så vi andre ikke tror alt muligt. 4. Ikke bagtale. Alle er medlemmer, og hvis man ikke overholder en regel, så bliver man staldpige, og hvis det sker igen, bliver man smidt ud af klubben. Hvis du opdager eller hører nogen, der ikke holder det, så skriv til mig, klubejeren Emilie. Så er der klubindstillinger, og jeg har gjort det til alle. De lige se her. Ja, skift tilladelse. Jeg har gjort det så alle kan tilføje medlemmer, alle kan sende en klubbesked. Så ja. Og så er det klubsæt. Det her, det er klubsættet til hesten i hvert fald. Det er også til mennesker, der briller med dem, eller det må man selv bestemme. De her handsker, jeg har dem ikke på, og vi bruger dem ikke, men ja. Og så den her ridehjelm, det er ikke den ridehjelm, vi bruger, med den anden ridehjelm, som er grøn, eller den hat, så jeg kan lige prøve at gå ind. Nej, den er ikke grøn, den er rød. Sorry. Så jeg kan lige prøve at gå ind og vise den. Okay, så det er den her hat, vi bruger. Passer til rød hernede. Ja, det er også derfor, vi havde rødt faktisk. Og bare glemme handskerne ind. Ja, man må godt have med handsker på, men jeg har ikke skrevet nogen bestemte handsker. Så ja. Det er meget cute. Så jeg håber, at der er nogen, der vil være med. Og håber, det bliver en hyggelig klub. Ja, vi søger ikke mange medlemmer, fordi som sagt, vi er kun 5. Det kan godt være, at vi kommer til at bruge Discord eller Snapchat på et tidspunkt. Jeg skal bare lige have det først, fordi jeg må først få Snapchat, når jeg bliver 13, og det bliver jeg til februar. Så ja, og jeg ved ikke, hvornår jeg må få Discord. Men sådan er det ikke. Så ja. Tak fordi du så med i den her video. Jeg ved godt, det bliver en lidt kort video, men ja.
Håber, der er nogen, der vil være med. Husk at like og subscribe og slå klokken til, så du får en notifikation hver gang vi lægger en ny video op. Vi ses!